I dag skal vi spille noget af Agario. Agario, ja, det er det hedder. Og det ser jo sådan her. Sådan staver man det, men det er ikke det, der kommer så meget an på i dag. Vi skal spille det her. Og vi kalder os der. Bare for sjov, ikke? Vi kalder os det bare for Frozen. MC, altså. Hvem gider ikke hedde Frozen MC? Skal vi se, om vi kan få noget oven her. Og der kommer Sverige imod os. Vi er ikke særlig gode til det her, men vi prøver. Lad være. Der er en eller anden smiley efter os. Okay, han er ikke. Det var med at få opslugt de her. Så bliver vi hurtigt store. Vi går efter at komme op på leaderboardet, men det tror jeg ikke bliver til noget. Men lad os håbe på det. Vi fik lige ham der. Det var godt. Så der kommer nok en setup-video. Måske kommer der en setup-video. Måske kommer der en setup-video med tastatur og det hele. Men ja. Så ser vi bare, hvordan vi kommer op på leaderboardet. Bare spise ham der. Som I kan se op i højre hjørne. Så er der fint. Så er der en, der hedder... Så er der et leaderboard. Altså. Et leaderboard. Vi skal håbe, vi kan komme på førstepladsen. Det tror jeg ikke, vi kan. Bare sæt den tilbage nu. Det tror jeg ikke, vi kan, men vi prøver så godt vi kan. Og vi spiller... det kan godt være, at vi laver en let's play med noget FIFA. Sådan noget FIFA. Og viser, når vi spiller nogle kampe. Og vi spiller også nogle online kampe nogle gange. Og nogle singleplayer turneringer og sådan noget. Men der kommer også noget CSGO op og noget Call of Duty. Der er lige ved at blive spist af fu. Gå væk. Gå væk. Sådan der. Han sutter på dig. Ja, men... Lad han sutte ud. Vi skal ikke blive spist af Pokerface. Lad være EA. Lad være EA. Jeg ved godt, I har lavet FIFA. Lad være EA. Tak. EA er en genial opfindelse. Ja. Yeah. Tusind tak, fordi I blev lavet EA. EA. Og EA, I kan bare fortsætte med at lave FIFA. Malle. Sygt. Okay, der fik vi lige noget. Jeg vil bare op på det der leaderboard. Der er nogen, der prøver. Jeg skal bare op på det der leaderboard. Som I kan se nede i venstre hjørne. Så er der et... nej, jeg blev spist. Nej. Nej, shit. Jeg blev spist. Det var det. Vi ses.